I verdensbilledet. Men det var altså lige ud af den dør. Hvor lige til mig. Og alle andre i stor stil drager sig til events, hvor de oplever himlen fra en hængekøj, lærer om istidslandskabet, hører foredrag. Kort sagt, bliver klogere på astronomi, geologi, natur og teknik. 2, 1, Det her var ikke sket, medmindre vi alle sammen løftede i flok. Det har vi gjort hele processen igennem, og det er i hvert fald mit håb og ønske, at det fortsætter vi med at gøre. Sammen står vi stærkere, og sammen kan vi skabe det her fyrtårn, som jeg i hvert fald er meget optaget af. Vi fyrer den afsted. Hej så. Mit navn det er Thomas Johansen. Jeg er naturvejleder her ved Profæller Observatorium. Og min opgave nu hvor alle er taget hjem, vi skal have fundet borgmesterens raket, så han kan få den hjem på kontoret. Kom med. Og ja, der har vi den. Borgmesterens raket. Og nu rekordholderen for vandraketter her ved Profæller Observatorium.